På Visuelt Gymnasium bliver du en del af et helt særligt frirum, hvor du kan fordybe dig, eksperimentere og dygtiggøre dig både personligt og kreativt. Din undervisning på Visuelt Gymnasium er meget praksisorienteret. Du har malerpenslen i hånden, leret imellem fingrene, gang i at eksperimentere allerede fra dag 1. Jeg synes selv, at det har været helt vildt fedt at have arkitekturforløb, hvor vi også har været i Aarhus og se blandt andet regnbuen og prøve at skitsere ud over Aarhus by. Og hvor vi også har taget det med tilbage til Visuelt Gymnasie, eksperimenteret med, hvordan man kan se et rum. Det jeg synes var helt vildt spændende. Du bliver undervist af professionelle kunstnere og designere, som er uddannet og arbejder med lige præcis det, som de skal undervise dig i. Det at gå på Visuelt Gymnasie, det gør egentlig ikke for mig, at jeg får en længere hverdag, men at jeg faktisk bare får endnu mere i min hverdag, som gør mig glad, og som gør, at min tid op på gymnasiet også bliver federe, fordi jeg så kan bruge noget af det på Visuelt Gymnasie deroppe, og jeg ligesom er klar til at lære, når jeg bruger min formiddag her. Visuelt Gymnasie går rigtig god i kombi sammen med gymnasiet, fordi man oplever, at de kompetencer, man udvikler på Visuelt Gymnasie, de er nemme at bruge, når man så kommer op på gymnasiet. Når du bliver færdig på Visuelt Gymnasium, så er du så godt klædt på fagligt, at du faktisk har et forspring til at søge ind på en kreativ videregående uddannelse.